af sådan en meget klog skadekvinde, der var lavet en advarsel, hvis det skulle komme en generation af ikke rigtig vidste, hvor slemt det kan være at være på for eksempel sociale medier i det hele taget, og foregive at være seriøs. Det er det aller værste, du overhovedet kan være, og det er det, der kan blive allermest punished, altså sådan uofficielt i verden, ikke? Det er det, der kan gøre dig allermest ensom og latterliggjort i hele verden, det er at være seriøs. Fordi nu om dagen, ikke også? Seriøse kællinger, det er nogle af de mest selvoptagede, fucking, altså ulækre, sådan fake politisk korrekte, du overhovedet kan være. Og de gør det kun, fordi de tror, at de kan få fat i en junior eller en idé, ikke? Og være dyb med. Det er simpelthen det værste, du overhovedet nogensinde kan være. Lad være med at gå rundt og kalde dig feminist. Du gør det bare, fordi du gør det kostbar. Så gør du det kostbar, gør du. Det er bare, altså vil du være, gå hen, gå til salen og sige, jeg ved, du vil springe det der over. Glem det, det er fuldstændig pil nedad. Stop det der seriøse plader der. Du skal helst være lyshåret og grine, fordi så ved man sgu da, hvad man, så er du der, så er du alt det der maskeret lort der, så er det væk. Fjern det filter der, vis hvor vulnerable og svag du er. Rul dig og grin. Stop det der spil. Ja. Lad være med at gå rundt og lade som om, at du er, at du er seriøs. For det første skal du gå sådan her med din taske. Du er og ikke Audrey Hepburn. Du ligner hende ikke. Glem det. Du arbejder på et kontor. Lad være med at rette rundt i en gennemsnitlig skjorte, nogle store briller. Du kommer heller ikke til at ligne en eller anden for X-Factor eller Tori Amos på en god dag, vel? Du arbejder for at tjene penge. Drop det, lad være med det plade der. Gå ud og vis, hvem du er. Grin nu for helvede i stedet for det der. Spille seriøs og mystisk og kølig. Du synes sgu da også, det er pisse sjovt at få en anden agurk op i røven, jo. Kom nu for fanden, eller vær med det der. Det virker ikke mere, vel? Du skulle sgu da springe det lort over, mand. Vi ved sgu da godt, hvordan du er. Jeg vil også gerne smøre dig ind i Nutella, mand. Hold kæft, springe det der overspringningshandling over. Du kan sgu da ikke snide nogen mere, mand. Kæft, hvor latterligt, mand. Det er godt med dig. Det er sgu da, medierne er fandme ikke for nogen, der snyder her, du. Der er sgu ikke nogen, der skal snyde mig her. Der, det er kun for, det er kun, ved du hvad, det er kun tosser, der render under og latterliggør sig på den der måde der. Prøv at skjule til sande jeg. Jeg skal have flæskesvær. Jeg kan ud og købe nogle flæskesvær nu. Åh, nu kæft, mand. Du skal sgu da i brosen. Jeg har sgu da set dig købe flæskesvær. Hold nu kæft, mand. Du kan sgu da ikke narre mig. Bryd nu bare alt den der isolation. Kom nu ud med det. Der er sgu da ikke nogen, der falder på det der.